Den bil, vi er ude at køre i lige nu, det er en Renault Zoe. Renault Zoe, det er en elektrisk bil, altså en elbil, som har fået ekstra kapacitet her for nylig. Tidligere der havde den et batteri på 22 kWh, ja det har den for så vidt stadigvæk, for det er stadigvæk en model, man kan købe, men man udviklede altså et batteri, som kun var 15 kg tungere end det hidtidige batteri. Det fylder det samme, og det yder ikke mindre, eller indeholder en kapacitet på ikke mindre end 41 kWh. Det betyder, at jeg på papiret kan køre 403 km. I praksis, siger man også hos Renault, kan man køre omkring 300 km, og her ved vintertide, der kan man køre omkring 200 km. I øjeblikket er temperaturen lige omkring på frysepunktet 2-3 grader, det nabolag, og der kan jeg altså køre omkring 200 km. Det passer meget godt, hvis jeg klikker tilbage til der, hvor jeg i virkeligheden startede. Man har en masse data med i sådan en bil her, så man kan bare kigge på det undervejs. 128 km har jeg kørt. Der er 71 km tilbage i batteriet. Men jeg er en lille smule begrænset i øjeblikket, for jeg kan ikke nå at komme hjem. I kan også se, at jeg sidder med handsker på. Jeg sidder med stor overfrakke på. Jeg har ingen varme på i bilen i øjeblikket. Ja, det har jeg faktisk, fordi jeg satte den på for et øjeblik siden. Bare for at få dukket ruden af, så jeg kunne se ud. Og det er altså noget af begrænsningen, der er ved denne her, for jeg kan ikke nå at komme hjem. Jeg bliver nødt til at køre hen til en ladestation, og der er en 30-40 km til den nærmeste offentlige lader her, hvor jeg er ude at køre. Det er sådan, at jeg har forsøgt at lade den via et såkaldt mormorkabel, og det var altså så meget mormor, eller nu skal vi ikke diskriminere, men i alle tilfælde på en sådan måde. Jeg kunne ikke bruge det, jordforbindelsen var ikke i orden, og nu bliver jeg altså nødt til at forsøge på at ramme en ladestander, inden jeg kommer hjem, for ellers kommer jeg ikke hjem, i hvert fald ikke i den her bil. Men det er en af tingene ved sådan en Renault Zoe. Læg mærke til, hvor lydløs den er. Det er jo herligt. Den har også en meget, meget blød kørsel. Det skyldes, at den vejer omkring 1,5 tons. Det er altså stadigvæk en forholdsvis tung bil. Den er meget lydløs, den er meget komfortabel, og egentlig ville jeg gerne kunne sætte lidt varme på, så jeg kunne tage handskerne af og føle mig ligesom i alle mulige andre biler, hvor man jo altså i løbet af meget kort tid, nu kan vi se, nu dukker den igen den der forrude, i løbet af meget kort tid har man altså varme i bilen, og det går altså ikke rigtigt i sådan en Zoe, fordi man skal hen til den der ladestander. Der er nemlig ikke ladestander over hele landet i øjeblikket, og spørgsmålet er, om det kommer. Så i virkeligheden er det her lige så meget et politisk budskab, fordi bilen er glimrende. Den kører udmærket. Det er ikke nogen racerbil. Den kan køre 135 km i timen på toppen, og 0-100 km i timen tager lidt over 13 sekunder. Men det er en meget, meget behagelig transportform. Og jeg kan altså kun gå ind for elektrisk drift. Det er jo sådan, at de fossile brændstoffer på et eller andet tidspunkt hører op. Så har vi tømt jorden for det. Og hvad skal vi så? Jamen, elektrisk drift er løsningen. Vi kan sætte vindmøller op, vi kan sætte solceller op, og opfange den der energi, som kommer fra solen og fra vinden, og det kan vi så omsætte til bevægelsesenergi, som vi bruger i bilerne. Jeg er ikke den store tilhænger af en bil som for eksempel Tesla. Fin bil, men den bruger alt for meget energi. Vi skal tilplastre hele jorden. Derimod sådan en Zoe som denne her, den har et batteri, der kun er omkring 40% så stort som i en Tesla Model X. Den yder 92 hestekræfter, den yder ikke 500 hestekræfter, og det er et fremragende transportmiddel. Den gør det, den skal. Den transporterer mig fra A til B. Men hvorfor skal jeg så, jeg vil ikke sige race efter en ladestander, for den går nok ikke, så kommer jeg ikke derhen. Hvorfor skal jeg være urolig for, om jeg når hen til den ladestander? Det er fordi, der ikke er ladestander nok. Det skyldes ikke, at E.ON ikke har etableret tilstrækkeligt mange ladestandere. Det skyldes heller ikke, at Clever ikke har været kloge nok til at etablere ladestandere. De har etableret dem, det private firmaer, de skal overleve økonomisk. Og det tager selvfølgelig noget tid, inden at de får, jeg vil ikke sige plasteret landet til med ladestandere, men at de i hvert fald får dem anbragt rundt omkring, så jeg måske ville have en 5 eller 10 km herfra, sådan så når mormorkablet ikke virkede, så kunne jeg køre derhen. Hvorfor gør de ikke det? Fordi politikerne i Danmark i al deres visdomhed har sat en stopper for salget af elbiler i Danmark. Effektivt har de gjort det ved indgangen til 2016 at lægge 20% afgift på. Jeg skal også betale 310 kroner per halvår i ejerafgift, fuldstændig som jeg skal i for eksempel en anden lille bil. Det kunne være en, ja, for så vidt en hvilken som helst B-segment bil. Det kunne være Renaults egen Clio. 310 kroner per halvår skal jeg betale for at køre en elbil. Hvor jeg skal sidde og have handsker på og fryse i bilen, fordi jeg ikke kan komme hen til en ladestander. Hvor jeg så i øvrigt også ved, at når jeg kommer derhen til, så tager det altså lige lidt tid at få ladet op. Fordi man har altså endnu ikke de der højstyrke ladestander. Hvad sker der nu herhen foran? Der er nok lidt færgetræk i øjeblikket, tror jeg nok. Det er ingen hemmelighed, jeg kører i øjeblikket. Sådan, det er nærheden af Sjællands Odde. Det er nemlig et af de steder, hvor der ikke rigtig er ladestander. Så står en enkelt ude ved Odden Færgehavn, og det er så det. Men
ikke desto mindre. Jeg kan altså ikke forvente, at Trevor eller Aaron sætter alle de stander op, som der er behov for, for jeg kan køre stille og roligt. Fordi rækkevidden er blevet stor om sommeren. 300 km, det er fint, men 200 km ligger lige på kanten om vinteren. Og så vil jeg være hjulpet af sådan en ladestander. Men det er da klart, at Aaron ikke vil installere flere. Det er da klart, at Trevor ikke vil gøre det. For ikke nok med, at man fra politisk hånd lagde 20% afgift på i 2016. Man har mindsandten hævet dem yderligere med 20% her i 2017. Så nu er vi altså op på at betale 40% i afgift, plus moms selvfølgelig. Så det betyder, at denne her Renault Zoe, i den billigste udgave med mindst mulig udstyr, koster 300.000 kroner. Og med det her udstyr, jeg tror det var 335.000 kroner, altså rigtig mange penge. Og hvor er det ærgerligt, fordi eldrift er løsningen. Der er overhovedet ingen tvivl, på verdensplan er eldrift løsningen. Heldigvis er de andre lande, som måske ikke traditionelt set har ført sig frem som at være et land, hvor man virkelig gør noget for miljøet og tager hensyn til ressourcerne og alle sådan nogle ting, som man har sagt, man ville i Danmark. De er heldigvis klogere. Norge for eksempel, okay, det skal så siges, de har en masse naturlig elektricitetsproduktion i form af nogle fosser og andre muligheder for at producere elektricitet, men de har altså gjort det. Holland er et godt sted, et godt eksempel på, hvor de virkelig er fremme i skoene. I England, der har de lavet en alliance, det er for Nissans vedkommende, omkring Nissans batterier, som man kan hænge op som panel, og dermed lave en form, man kan være selvforsynende, hvad angår elektricitet. Men i Danmark, der sker der ingen pind anden, man lægger afgifter på. Og resultatet er selvfølgelig, at salget af elbiler er gået stå. Og resultatet er, at når man så endelig kører i en elbil, som jeg gør i øjeblikket, må jeg altså sidde og fryse. Jeg må have handsker på. Jeg må have overtøj på. Og dermed bliver hele fornøjelsen, det der kunne være mit incitament for at købe en elbil, det forsvinder. Og hvis jeg så oven i købet bliver straffet med alle de afgifter, som betyder, at jeg betaler 20 plus 20 plus 25% i moms, jeg er altså op på at betale 65% i afgift på den her elbil. Hvorfor tror I, kære politikere, at jeg vil købe sådan en bil her? Det vil jeg gerne, fordi jeg holder af miljøet. Men jeg holder ikke så meget af miljøet, så når jeg i forvejen bliver brandbeskattet på min indtægt og alt muligt andet, så også skal betale 65% for bilen. Det gør jeg altså ikke. Så køber jeg heller en af de små biler, som bruger noget brændstof og fossile brændstoffer. Så køber jeg heller en af dem og ærger mig lidt over, at jeg ikke kan få lov til at bidrage. Bare fordi man er så snæversynet og så småt tænkende, at man ikke kan finde ud af, at i Danmark har vi altså brug for til stadighed at understøtte salget af elbiler. Hvis vi virkelig som nation gerne vil være førende. Godt nok er Danmark et lilleputland, og jeg vil sige heldigvis i den her sammenhæng, er Danmark et lilleputland. Fordi hvad vi gør i Danmark har ikke den store betydning. Men på den anden side vil vi jo også gerne vise flaget, og vi vil også gerne vise vejen. Så gør det dog. Se, det var mit budskab. Bare fordi jeg er ude at køre denne her udmærket Renault Zoe, og I kan selvfølgelig læse noget mere om den på motorsiden.dk, om hvordan den kører og sådan nogle ting. Det har jeg ikke været så meget inde på her. Men køreoplevelsen har I da i hvert fald fået med.